Skal vi ikke snart i ledning? Ledning? Skal vi i ledning? Nej. Mit navn er Krog den Lykkelige. Førhen var jeg og mine fostbrødre i Røde Orms Hirt. Men siden vores høvding blev gift og kristnet, har der ikke været meget ledning og plyndring. Men nu har vi ventet nok. Vi drager selv til Østerled. Er I klar? Ja! Hvad mener du med, at jeg ikke må have en økse med i flyet? Tyskland.